Hej, så er det mig igen med lidt flere information om håndanalysen. Denne gang om forskellen på din højre og venstre hånd, og også dine fingerspidser. Der er nemlig forskel på højre og venstre hånd, og vi skal have print af begge. Og det skal vi, fordi at de repræsenterer noget forskelligt. Din højre hånd kalder vi for din offentlige hånd, og det er fordi den repræsenterer dig ude i det offentlige rum, blandt det der ikke er dine nære relationer, det vil sige på din arbejdsplads eller i din fritidsklub. Hvorimod din venstre hånd kalder vi din private hånd, og det er den måde du er på blandt dine nære relationer. Dine børn, dine partner, venner, veninder, nære familie. Og der er forskel på de to hænder, når vi ser printene. De kan også have indflydelse på hinanden, så det er rigtig, rigtig spændende. Derudover kigger vi på dine fingerspidser, og fingerspidserne er noget, der er helt unikt for dig. Fingerspidserne og rillerne i disse, de bliver simpelthen skabt i fosterstadiet 14. til 16. uge. Og de bliver også brugt kriminalteknisk, ved vi, for en masse film. Men det, der er særligt for dem, det er, at vi kan gå ind og finde ud af, hvilken livsskole du er i, hvad for et livsformål du har, og hvad din livslektion er. Og det kan vi gøre, fordi det er så utroligt unikt. Og hvad de sidste 3 ting, jeg omtalte er, det får du at vide mere om i et andet videoklip. Vi snakkes ved. Hej hej.